Let's start the whole thing with a story. Det startede med en tanke om at lave kulturudveksling, ikke på baggrund af problemer, men på baggrund af livsglæde og noget positivt, som at fortælle en historie, at give en anden historie. A cabra e a galinha. Der er så mange fordele ved, at børn lærer at stå og fortælle historier. De bliver set, de bliver hørt, de bliver gode til at formulere sig. Der er blevet fortalt enormt mange historier. Vi har 120 historier, børnehistorier med, som vi har oversat alle sammen. Så det er en af de ting, vi tager med hjem, som er meget positivt. Angola har haft 40 års krig. Det er ikke blevet nævnt så tit, men det er kommet frem i hjørnerne. Små historier. Og vi har fået et levende indtryk af, hvordan det er at bo i Angola gennem de her historier, som på alle måder afspejler den virkelighed, de bor i. Så vi tror på, at det, vi har med hjem, er en rigtig god gave at give til danske børn. Og når vi så nu engang er færdige med de danske historier, så sender vi dem herned til Angola. Og så er det en gave til dem, og så har vi lavet det, som vi gerne ville, nemlig at vi gerne ville bytte historier med angolanerne. Fordi det er livsbekræftende, positivt og en måde at være sammen på.